Jeg skal lige putte den video, jeg lavede, lige putte den op lidt. Og jeg har også en playlist. Så lad mig lige finde den playlist. Nå, så ikke over derovre, men det er så ikke den, jeg skal bruge i morgen. Kommer til at lave en ny en. Som om TV 9 år playlist, men der er så også mange måneder siden, det er over 2 måneder siden, jeg lavede den playlist. Så vi skal længere tilbage. Nej, jeg kan ikke finde Close, fordi jeg har 500 playlister. Nu jeg skal sidde og... Jeg kan ikke finde den ud, så jeg ved ikke, hvordan jeg skal finde den. Yes, jeg er nødt til at råde på det senere. Måske allerede. Nej, det skal jeg ikke nu. Jeg må lige prøve igen. Grim mand ikke gå nu. Come on, move it. 2,5 timer på så lidt. Så, men sådan er mit liv. Jeg har siddet her flere tusind dage i min lejlighed. Ja. Også for slet uden at komme videre med noget som helst. Ja. Så det er ikke nok at gøre noget ved det. Jeg må bare leve mit liv i min lejlighed alene. Ja. Så, men jeg skal i hvert fald betale mine regninger og have penge til mad og sådan noget. Og komme i bad og sådan nogle ting, så må jeg bare tage en dag ad gangen, som jeg plejer at gøre. Så.
så skal de til at skyde alt muligt nu. Er du hvad? Jamen, det når vi ikke. Det der siger, der skal ikke en time mere. Jeg når ikke at rejse mig op på det sæde her. Fordi jeg har et andet kamera, vi vil optage videre og se, om jeg kan... det kan optage halvanden time, om jeg kan nå at rejse mig op her den næste halvanden time. Nu er klokken snart 12. Jeg er nødt til at åbne skærmen nu, fordi op til 2,5 time nu, så kameraet vil være tør, eller hukommelseskortet er fuldt. Vi når ikke videre herfra, fordi det tager, det er så langsomt, det går i ultra slow motion. Så, men jeg håber på, at på den måde, jeg kan stikke af for den der intro og gå ud i byen og kigge lidt. Så. Yes, de står og skruer hinanden her, nu skal de skyde og alt muligt. Så... det når vi ikke at finde ud af, jeg undrer 3 minutter til at stoppe nu. Fordi der er 3 minutter tilbage på kompensationen. Yes, klokken er 20 minutter i 12. Jeg beklager meget med det, sådan er det jo bare blevet åndssvagt. Og det afspejler også mit gamingliv, det bliver også åndssvagt. Jeg kan sagtens spille computer, så jeg kan jo så ikke spille på en computer, jeg dog nok kan bevæge mig rundt på. Ja. Så jeg har også alle de problemer med min økonomi og vægt og sådan ting. Og som sagt, så jeg har forklaret mange gange, at jeg skal have nogle flere penge om måneden. Til rådighed, det kan jeg kun gøre ved, at jeg ikke har brugt penge på en af mine kassekredit. Så selvom der står 6.000 der, så kan jeg selv købe en computer til 4.000. Så mange får mistet af de penge, sådan er mit liv. Sådan er åndssvagt, og mit liv bliver lidt nu, så, men jeg, som sagt, jeg stopper altså ikke med at betale de regninger. Så fordi jeg kan komme ud af alt det her til næste år. Næste år kan altså, næste år har jeg en bedre computer, plus flere penge og sådan. Så vi skal lige frem til næste år først, jo. Det er ikke sikkert, at jeg nogensinde når det. Så lad os skifte, jeg har 2 minutter, lige skifte til den anden kamera der. Hvis vi kan nå den. Så optage videre, den anden kamera der er selvfølgelig også noget galt med. Lad os prøve. Så står der no SD cards, det er lige røget ud. Yes, nu optager vi. Velkommen til at gå lidt hurtigt, fordi denne kamera skal stoppes. Det kort er fuldt. Så sidder jeg og slås med et mini-tripod. Det kan man se på det andet kamera. Nej, der står et kamera op på bordet der. Der er lige 1 minut tilbage. Jeg har ved at optage flere timer at komme igennem det her. Videohovedet er skævt og sådan noget, men jeg er nødt til at lige at bruge min opmærksomhed på det andet kamera. Nu dukker jeg lige stå så lidt. Optager vi videre der. Yes, nødt til at stoppe nu.